Så velkommen her til juli måneds episode, som er en meget, meget stærk energi. Jeg hedder Tina Due, og jeg arbejder til hverdag med at træne breathwork facilitators og er intuitiv guide og arbejder med chakra healing og hjælper rigtig mange kvinder med at få mere adgang til deres feminine kraft, og også hjælper rigtig meget her de her år med en stabilisering af den opvågningsproces, som vi alle sammen mærker. Så sjælsopvågning i luftelementet, det er det, der kommer ud for juli måned, og jeg mærker også bare, skal vi lige oversætte det, sjælsopvågningen er kæmpestor. Så jeg vil starte med at tale lidt omkring, hvad er det alle vores planeter gør, fordi der er nogle vigtige beskeder i det, i forhold til også, hvordan du skal navigere i juli måned. Sjælsopvågning i luftelementet, det vil sige, det går stærkt, det kommer til at gå stærkt. Ikke? Og jeg har talt om den her multidimensionelle upgrade, som kommer omkring den 15. Jeg tror allerede, vi kan forvente, at den kommer før. Den er allerede i gang, men på det niveau, som vi mærkede måske mange, som har tunet ind omkring det, kom det midt juli, men jeg vil sige, at den ligger nok omkring 7-7-portalen. Det giver også mening i forhold til nogle af de ting, der sker der. Så jeg vil berøre lidt omkring de ting, der er meget i juli. Kæmpestor måned. Og juli er faktisk næsten lidt ligesom et wildcard. Det er lidt sådan, you never know what you're gonna get. Så det handler rigtig meget om sjælsopvågning, sjælsvalg og så videre. Men der er ingen tvivl om, at vores bevidsthed bliver løftet. Og det gør det på mange måder. Det kan være både kraftige opvågninger, det kan være afslutninger, både i dine personlige forhold og i noget af det, som du har kendt, cyklus eller livscyklus osv. Men en meget, meget accelereret og meget spændende tid i forhold til noget af det, som vi har ventet på i forhold til energiløft. Så skal vi bare lige alle sammen lære, hvordan vi navigerer i det. En anden ting, jeg så også vil berøre, det er også lidt omkring, hvad sker der med chakrasene, hvad sker der med vores fysiske krop, men også i hverdagen. Hvad er det for nogle ting og nogle beskeder, som jeg bliver intuitivt guidet til at dele med dig, der lytter. Og så vil jeg tale lidt til noget af det, som kommer ganske kort, hvad vi kan forvente her de senere måneder. Fordi vi er jo i en historie nu, som vil folde sig mere og mere ud. Så først og fremmest er vi stadigvæk i et slangeår, det vil sige, at vi er i transformation. Vi mærker stadigvæk, at vi skifter ham, men vi vil mærke det mere nu her, efter det skift, som kommer til at ske nu her 7-7. Vi er på vej op mod 7-7, og optager den her 1-7. Og jeg vil også sige, og det er en vigtig besked, det er, at Venus er blevet synlig nu. Så stjernen Venus er blevet synlig. Det gør også rigtig meget, hvis du har lagt mærke til det. Og det gjorde hun her, var det i går eller i forgårs. Men jeg har i hvert fald selv registreret det, og jeg kunne godt mærke, da jeg tunede ind på energien, og det har en betydning. Så det vil sige, at hun er i gang med at rejse sig, og hun vil være meget stærk. Så til dem af jer, som gerne vil rykke frem på noget, eller tage action på nogle ting, eller tage action på og måske din healingsrejse, eller noget du godt vil skabe, eller noget du gerne vil rykke fremad, så for nu og frem mod i slutningen af måneden indtil jeg vil mærke omkring, når Chiron går retrograd, der er det godt, der kan du godt rykke hurtigt fremad, selvom der er retrograder. For Venus er stærkere. Hun danser lidt dansen, så det der med, at du skal stadigvæk danse dansen med retrograderne, men hun er meget mere synlig i energien. Altså de Divine Feminine connecter med Venus, og når Venus ikke er synlig og trækker sig tilbage, så gør vi det også, hvis du er intuitivt, eller hvis du er forbundet med quantum. Så kan du mærke energierne bevæge sig. Og det hjælper i forhold til ikke at få lavet for mange og for hurtige
reaktionsmønster. Og det leder mig også til et stort tema, som vi også kommer til at tale om i forhold til Ascension Upgrades reaktionsmønstre. Det er ikke bare fysiske og følelsesmæssige ting, der sker. Det er også meget andet, der sker. Prøvelser og tests osv. Men for at vende tilbage til Venus, og så har vi Jupiter, som vi også gerne vil læne os lidt omkring. Nu er jeg skytte, så jeg kan tydeligt mærke, hvor Jupiter er. Og jeg ved også, at Jupiter er synlig nu. Mere af den stadigvæk ikke i den stærkeste position, men den er stadigvæk ved at komme sig. Og det er også noget der, hvor vi kan se, at Jupiter står for retfærdighed, højere bevidsthed, også de her måske mere unity consciousness, vores compassion er det gode, og sammen med Venus er de et rigtig godt makkerpar, fordi de så går ind og laver den der dans, som vi alle sammen gerne vil se mere af i verden. Hjælper os mere med at bringe New Earth Codes ind, få dig mere end din Sovereign I Am Power, alle sådan nogle ting, og få dig til at forme nogle gode beslutninger. Og der har vi jo så manglet de her indflydelser, og det har så også gjort, at vi har set det, vi har gjort den senere tid ude i verden, og det har været sådan meget intenst og mørkt og så videre. Så der kan vi godt mærke nogle andre indstrømninger. Og selvom tingene stadigvæk er i en udviklingsproces, kan man sige, som er et sted, hvor vi mærker, at vi stadig skal træffe de valg, som vi føler os guidet af, vil de komme mere fra en højere bevidsthed, det vil komme mere fra din sjæl, fra dit hjerte. Så man kan sige, at det, der er ved at blive udfaset, det er alle de valg, der bliver truffet fra det gamle paradigme, kan man sige. Og det er det skift, som der er mange, der vil komme til at mærke fra nu af. Så hvis det er, at du ikke har været i den energi, eller du ikke har været bevidst omkring, hvornår træffer jeg valg det ene sted fra, eller det andet sted fra, så vil du i hvert fald komme til at begynde at danse den dans. Fordi vi går mod en mere sjælsguidet adfærd. Så vi får en kæmpe hukommelsesopvågning, sjælsopvågning. Det er jo en hukommelsesopvågning, og i takt med, og man kan sige, hvis jeg skal sådan tale til dig, der lytter, kunne man sige, hvis det kan være en langsom dans, hvor du mærker, at du går stille og roligt med dig selv, og du mærker, at du forandrer dig. Du har ikke lyst til at snakke måske med dem, du plejer. Der er forhold, der forsvinder ud. Der sker nogle andre ting. Du mærker, der er noget dybere. Du mærker, du gerne vil dybere. Du mærker, måske du vil skifte job. Måske går det hurtigt, måske går det langsomt. Det kan være, det er forholdet. Det kan være, det er dine egne holdninger til tingene. Det kan være, du lige pludselig forandrer interesse i noget, du har elsket altid. Lige pludselig gider du det ikke mere. Det kan være, at du lige pludselig bliver kaldt et sted hen, hvor du bare mærker, at der er en sjælskald, soul calling. Der er mange drømmene er også super intense og vigtige her, især når vi går ind i retrograderne. Men der er mange tegn på, at sjælen begynder at vågne op. Og det er sådan, det ser ud. Det kan være en langsom dans, og det kan også være en ud af din comfort zone oplevelse, fordi det kan både være, altså vi siger, normalt er det ikke en helt behagelig oplevelse, medmindre man har prøvet den en del gange. Det har mange af os. Jeg tror, en af mine første var omkring 9, måske 2006, 9, 12 før. Så hvis man har prøvet det en 3-4 gange, så begynder man at lære, hvordan det føles, og man lærer, hvordan du navigerer i det. Men for mange er det måske første gang, at den her kalibre, at der kommer til at ske de her ting, og det er det tema, der kommer til at køre resten af 2025. Så i juli måned er der stadigvæk en fokus ved at understrege på sjælsopvågning i luftelementet. Så det er der, der bliver sådan en kick-off
Så det er der, hvor der er kick-off-møde, kan man sige, med alle planeterne, hvor det hele bliver sat i stilling, som vi går ind i nu. 7-7 er startpointet, så det er 7-7-portalen, det Sirian Portal. Så vi har Pluto i retrograd. Så vil vi mærke på, er det på den 4. Det er på fredag. Det vil være en meget spirituel dag. Det vil være en meget, hvor man kan mærke vægelserne af tynden. Ligesom om man kan gå ind imellem dimensionerne. Og det er der, hvor at Neptun går i retrograd. Neptun styrer vores følelser, alt det ubevidste, alt det, der ligger under vandet, nede dybt gemt under i det, vores subconscious og ubevidste. Så det er der, hvor vi kan mærke, okay, Neptun starter først i vædderen, som er et ildtegn, så det vil sige, at der kommer ild på at komme ned i følelserne, og komme i kontakt med hvad er det, du mærker? Hvad er alt det her, der har været måske for dig igennem måske flere år, eller bare i år? Hvad er det, du drømmer om? Hvad er det, du godt vil skabe? Eller hvad er det, der larmer? Fordi der kan både være meget larm i fysisk krop lige nu, og følelser og nervesystem, men der kan så sandelig også være mange livsvalg. Så vi har også Saturn, der går retrograd den 13. juli, og den er også stærk lige efter fuldmånen i Stenbukken, jeg tror, det ligger den 10. eller 12. Mange datoer her, vi bliver lidt lavpraktiske. Og så har vi Merkur, også i retrograd i Løven, som sænker farten en lille smule, men sikrer os, at vi sådan tjekker lidt ind med, hvor er du på vej hen? Hvad er det for nogle valg, du tager? Hvad er det, du godt vil skabe? Og igen kigger jeg meget på elementerne, fordi at det viser i forhold til, hvad er det for nogle ting, vi skal arbejde med, men så sandelig også, hvad medicinen er. Så vi har lige pludselig Pluto, Neptun, Saturn, Merkur og Chiron slutter sig så til festen den 30. juli, som er vores Wounded Healer-planet. Så man kan sige, og det var det, jeg startede med at sige, den gode nyhed er, at Venus er med os og er blevet synlig. Og hun riser, og det gør hun ind til den slutningen af juli, så der kan du trygt gå stærkt fremad med det, som du ønsker, nyde din sommer eller skabe noget, om du har arbejdsprojekter, om du vil lave noget, fordi så bliver det igen mange ting, der kommer op, fordi vi lige pludselig kommer til at både at have en stærk Chiron, der går i retrograd, og mange planeter, der er i retrograd, og en løveportal på vej ind. Så det vil sige, så kan der godt være mange ting at navigere i på én gang. Så det er en heads up for det, til dem, hvor det resonerer. Men for at vende tilbage til overskriften sjælsopvågning i luftelementet. Hvis jeg skulle break det down, så vil jeg sige sjælsopvågning, det ved vi jo godt. Sjælsopvågning er alt det, der sker nu. Hvorfor er der så mange stærke solenergier? Hvorfor er der så mange energier? Hvorfor sker der så mange forskellige ting, som vi ikke kan forklare? Hvorfor kan man ikke se det hele på Human Residence? Hvorfor kan man ikke se nogle solar flares, når vi mærker alt det, vi gør? Det er, fordi vi er i gang med en multidimensionel åbning ud til universet, men så sandelig også en upgrade til os selv. Så vi får adgang til en nyt dimensional space, dimensionsrum i det, vi har, fordi vi løfter i frekvens. Så det vil sige, det betyder rigtig meget. Den snak, den kommer vi til at tage måske i midten af juli, eller så i hvert fald i august. Så den kommer, for der kommer til at ske rigtig mange ting. Det her, det er en forberedelse, det er en dress rehearsal. Så det er en sjælsopvågning i luftelementet, det er en åbning, det er kun en lille bitte åbning til noget af det, der kommer til at ske også i 26 og 27. Så fysisk kan man sige, vil det påvirke, at vi har mange af vores store planeter og også mange af de her ting, som vi kan mærke energimæssigt og solenergimæssigt og upgrades, fordi vi bliver opgraderet. Vi modtager rigtig mange solenergier og plasma, lys ind, og det gør, at vi er i gang med en krystalliseringsproces. Kroppen forandrer sig, der er mange fysiske symptomer og følelsesmæssige symptomer,
også som jeg har skrevet rigtig meget om, også på updates og så videre, og det gør også, at vi godt er bekendt med, at der sker en stor forandring der. Når vi så også mærker, igen kommer vi også til at forstå mere og mere, hvor forbundet vi er, også med planeterne. Vi kommer også til at kunne kanalisere dem og kommunikere med dem, ligesom med stjernerne. Mange opvågner også op til, hvilken stjerne, star family de er fra. Og din sjælsfamilie, den er også stor. Det kunne være en hel podcast for sig selv. Det sker også. Telepatiske evner åbner sig med alle de her ting. Og det er også derfor, det godt må gå lidt langsomt. Så de her retrograder kan være en velkommen ven her i juli, selvom det godt kan føles lidt uncomfortable, eller du kan føle dig ude af din comfort zone, så er det også igen, når vi står med nogle af de store skift, som vi gør, så er det igen for nervesystemet. Vi ser i forvejen en accelereret konsekvens i forhold til manglende nervesystems healing i form af sygdomme, diagnoser, ulykker, adfærd, stress, mentale ubalancer, så videre, så videre, så videre. Så vil sige, det er godt at være lidt skildpadde, Morten skildpadde, i perioder, måske lave nogle stille rum, fordi det næste, jeg vil sige, kommer også til at putte en ekstra ting oven i kageopskriften, og det er Uranus. Uranus går i retrograd her i også i starten af juli, det er den 7. og det er lige ved 7-7-portalen Sirian Portal i tvillingen, som er luftelementet. Så det går ind og styrer, det er ligesom om den har sådan en jeg ser ligesom, hvis man ser sådan nogle motorvejsspor, hvor man siger, okay, jamen vi har en eller anden form for vej fremad, og der er nogle motorvejsspor, der kører, og nogle gange vil du være i det ene, mange følelser måske, nogle gange vil du være i det andet, men generelt vil Uranus være en stor spiller. Den vil være en af de store motorveje, fordi den er vores planet, som går ind og kan give de her uventede drejninger, uventede skift. Uranus navn er også næsten expect the unexpected, og i det den går i retrograd tvillingen, så vil der også være luftelementet, og det er jo hurtige forandringer. Så med alle de her andre ting, og der skal man holde tungen lige i munden, der handler det meget om at bare være bevidst, hvis det er det, du tager med dig, om at der sker store skift, langsommeligheden, sjælsforopvågningen, sjælsforbindelsen, og som gør, at tingene kan føles lidt mærkelige. De kan føles lidt wonky. Der kan ske ting i dit liv. Det kommer ikke til at se sådan noget. Faktisk er der nogen, der er nogen, som jeg tuner ind på, eller sådan 3 grupper, hvor der er nogen, der kører en linje, som måske allerede er lagt, og som kører stille og roligt videre på den, med lidt upgrades, og så er der andre, hvor at der er meget, der bliver forandret, og så er der nogen, hvor alt bliver forandret. Ikke? Så det vil være forskelligt i forhold til sjælen, og det er igen det her med, at vi har så valgt det deroppe. Den kan være lidt svær nogle gange. Ikke? Men Uranus i tvillingen, de intuitive beskeder, jeg har noteret ned, jeg fik ind omkring det er forandring, og hurtig skift. Det er relateret til lungerne. Breathwork kommer til at være rigtig vigtigt. Der vil være noget med skove og træer, og noget med, og det var nogle ord, der kom ind, og noget med, jeg håber ikke, det er jordforandringer for meget, jeg tror mere, det er en adfærdsændring. Uranus går også ind og fjerner alt det, der ikke virker, og erstatter det med noget, der er bedre. Og det er jo også i linje med New Earth og så videre, også det vi selv oplever, fordi alle er vi i gang med at vågne op til den store udgave af os, som vi virkelig er, og du er powerful, og du er lys, og du er guided, og du er kærlighed inde i dig. Og igen, mange har proppet det langt væk, og på mange traumerejser har der været mange ting. Så igen det her med, sjælsopvågning er stor, og igen, der vil der også være Uranus' opgave i luftelementet
også støtte lysarbejder, men også dirigere lys sammen med lys, og så også fjerne, altså kan man sige, resonanserne vil tiltrække hinanden. Og det, der ikke fungerer, vil blive mere tydeligt. Lad mig sige det sådan. Fordi det vil være næsten uholdeligt at være sammen med en lavere frekvens. Så igen, det handler rigtig meget om nye tider, nye begyndelser, og det kan betyde rigtig mange store skift. Også personligt på den lavpraktiske del. For det handler meget om sjælsresonance også. Så det var noget af det. Altså igen, tag det med, der resonerer. Jeg vil gå over i noget af de upgrades, vi mærker i kroppen. Så her på 20 minutter, hvis jeg lige skal skrive det et eller andet sted, så det er 20 minutter. Så de fysiske og følelsesmæssige upgrades, dem mærker vi jo. Altså det er ingen hemmelighed, og det er jo det arbejde, jeg har siddet med hver dag igennem mange år nu, hvor jeg har set, hvor mange kvinder, der har stået i kæmpe store transformationer og rejser. Der har jeg min breathwork facilitator, har min chakra healer, som støtter fantastisk og også sætter dig i stand til at stå i dit livsformål. Livsformål, sjælsformål og solenergier hænger sammen. Og jeg vil sige, det jeg har set den senere tid, jeg kan kun sige, det er 100% så tydeligt nu, at hvis man ikke er forbundet med sit sjælsformål, så er det rigtig svært at stå i de her energier. Det er meget lettere, når du forstår, hvad er det for en ild, som du er connected med, og også det er den ild, der fører dig ind. Men også når du er connected med dit team, og du er connected med din forståelse af, hvem du er, hvorfor du er her. Du forstår, hvordan du skal clear. Der vil være en vigtighed i juli i forhold til nervesystemsregulering. Og meget, meget vigtigt i forhold til at gå ind og styrke din grounding. Og det har noget at gøre med, at vi får rigtig mange planeter i vandelementet, så der vil være mange følelser, og så vil vi blive løftet endnu højere i frekvenser, fordi vi får større adgang til andre dimensioner. Det gør så også, at der er mange, der skal energimestring, energibeskyttelse osv. er vigtigt. Og healing af nervesystemet bliver næsten et must som livsstilsvalg, hvis man skal kunne fungere fremadrettet. Så det her med at være bevidst, og det kan se ud på mange måder. Der er mange måder at arbejde med det. Og jeg vil sige igen, dit hvorfor kan være, at ellers kan du ikke fungere i hverdagen, ellers kan du mærke, at din krop bliver slidt ned. Det fungerer ikke, der er for mange ting, som koster dig, at du ikke kan rykke dig fremad, og så videre, så videre, så videre. Så der kan være rigtig mange ting lige pludselig, som spidser sig til, og det er en historie, som jeg hører rigtig meget. Reaktioner, altså jeg fik en rigtig stærk guidance på test. Der er mange, der har spurgt mig om prøvelser og test, der sker, og mange ting, der sker. Og det kan noget, vi alle sammen kan tage til os. Det er, at vi får, mine guides havde meget, eller mit højere selv, min højere bevidsthed, min higher consciousness, hvad det er. Der var mange beskeder på lige pludselig fysiske og følelsesmæssige symptomer. Nu skal du dele det op i fysiske og følelsesmæssige symptomer, men så sandelig også reaktionsmønstre. For ascension-symptomer kan også være reaktionsmønstre, for det viser noget af det traumer, man har. Hvordan man opfører sig, og hvordan man reagerer, og hvordan man går ind og agerer over for andre. Så der er igen noget, vi skal lære mere energibevidsthed og energigrænser. Det her med, at det bliver mere og mere tydeligt, når andre går ind over ens energi, eller prøver at suge energi, eller energivampyr, alt sådan noget. Ikke? Altså det er der mange af os, der har. Jeg har jo hjulpet tonsvis af kvinder med det igennem mange år. Men der er mange mere sådan almindelige mennesker, som ikke har forstået det, fordi vi har de her multidimensionelle upgrades. Det gør noget ved energifeltet, og så kan man mærke mere. Men det bliver mere tydeligt, når folk føler sig drænet eller trætte, eller kan mærke funky ting. Og det er også noget af det, som vi vil komme til at, og det bliver allerede rapporteret flere steder fra, og blive mere og mere dygtige til at vågne op til, i takt med, at vi løfter i frekvens. Så
den store historie er jo, at vi går mere mod hjertebevidsthed, men der er så mange lag nede under det, og der er så mange virkeligheder i forhold til, hvad du oplever i dit liv. Så tag det, der resonerer. Så har vi dybe traumalag, de der lidt klistrede traumalag. Vi er i sommersolhverv, som var en massiv stor åbning, og jeg kan kun sige, den eneste besked, jeg fik, og jeg har hørt den 2 steder og andre steder fra, Dragon Eye opened. Så hvad det betyder lige nu, det ved jeg faktisk ikke, men det er stort. Det kan være noget at gøre med det vi kan se igennem. Det kan også være noget at gøre med de øjenupgrades, vi får, hvorfor vi får dem, men også noget at gøre med vores clairs, at de bliver styrket. Det ser jeg også meget på mange. Vores clairvoyance, sentience, audience, alt det her. Men også vores chakras, men også vores evne til at travel. Det er også en ting, der har været talt rigtig meget om, den her måde, hvordan det kommer til at se ud, når vi rykker endnu længere frem. Quantum travel og astral travel, og så gør vi allerede rigtig meget. Jo, ikke? Så alt sådan noget er spændende. Men sommersolhverv i år var en kæmpe initiation. Det var også en Venus Moon initiation. Hvis der er nogen af jer, der havde det svært, det var ikke en almindelig sommersolhverv. Det var Mother Earth, Mama Gaia, Pachamama, der lavede noget initiationsarbejde der. Du har sikkert godt kunne mærke det. Der kan der godt være nogle eftervirkninger og nogle eftervirkninger af dybe trauma-layers, der er sluppet, som der så skal heales. Så juli måned er en healingsmåned fortsat. Igen, masser af ascension-symptomer. Jeg hjælper med det dagligt næsten. Jeg har min breathwork facilitator, der starter op den 14. august. Det er en fantastisk 3-måneders rejse, hvor du også lærer at undervise og lede cirkler, workshops og 1-til-1 breathwork, som er en af de mest massivt voksende hastige industrier i verden lige nu, fordi der kommer til at blive så meget brug for det, også med de frekvensløs, vi kommer til at stå i fremadrettet. Vi er kun lige begyndt. Det er ingenting, det her. Hjertechakra-upgraden er der også, så man kan sige, også hvis det er, at du tænker, at jeg vil bare tage den for min egen healingsrejse, eller du har en klinik, eller du ikke har fået breathwork med endnu. Jeg har trænet rigtig mange forskellige mennesker, men det kan også være for dig, som tænker, jamen jeg skal bare have breathwork til at komme ud og tage ind i en skole med børn, unge, virksomhed, så videre, så videre. Så der er masser af muligheder. Det er en 3-måneders træning, du kan tage den online. Du kan tage fat i mig, og så kan jeg fortælle dig noget mere om den. Den starter 14. august og kører online med et par fysiske workshops i 12 uger. Super, super fantastisk, hvor du også selv får en massiv. Det er en quantum breath healer facilitator, som er super fed, for den er jo lavet til det, vi står i og kommer til at stå i. Så der får du meget support. Og det er der også mange, der bliver overrasket over, hvor meget support man får også til fremadrettet til at stå stærkt. Så jeg vil også sige, at i juli måned, som jeg sagde, kunne være et lidt wildcard, og det her med kroppen, det her med at få kroppen med, og det har vi jo sagt så mange gange, men man kan jo blive overrasket, det gør vi alle sammen. Det her med at gå langsomt, men også at glæde sig over det, du har lavet allerede, det du har taget action på, og det du har allerede åbnet op til. Der kan der være i juli måned en rigtig vigtighed i forhold til at være ekstra opmærksom på, hvor du dirigerer din energi hen. Også fordi, at der sker alle de ting, der gør ud i verden. Godt at følge med, men også godt at observere, where your attention goes, energy flows. Så vi er på vej mod 7-7-portalen. Vi kommer til at få en masse retrograder. Vi har fuldmåne i Stenbukken midt på måneden. Vi har nymåne i Løven den 24. juli. Jeg vil også sige, at Magdalene, en af de meget store beskeder, jeg fik den anden dag i en session med en fantastisk kvinde, jeg arbejder med, det var Magdalene Codes'ene. I juli måned, der står Magdalene Codes skrevet all over. Det hænger sammen med vores hukommelse. Det hænger sammen med 7-7, det hænger sammen med 22-7, som er Magdalenes feast day. Der er mange, der åbner de her koder inde i sig, og det kan se ud på mange måder. Det kan se ud som earth healing, det kan se ud som dine healergaver, du begynder at huske ting. Det kan se ud som om,
Du får mere fat i din I am present, din soul remembrance, din sjælshukommelse, dit livsformål, åbning og alt det der. Med alt det der følger jo så, hvad gør jeg så med alt det? Hvordan skal jeg navigere i det? Hvordan kan jeg rykke fremad? Og det er jo noget af det, jeg hjælper med. Jeg hjælper rigtig mange kvinder med at huske, hvem de er, tage action, styrke sig selv og komme i gang, hvis det er det, du ønsker. Så noget af det, som man kan sige, det er virkelig skrevet ind over det. Hvis jeg kunne sætte en ting ind over det, så var det den der røde rose, men jeg fik både et billede af en rød rose, som er Magdalene, det er The Red Rose, The Rose Sisterhood, ikke? Og der er meget tidligere liv, vil jeg bare sige, mange initiations for tidligere liv, stadigvæk til alle high priestesses derude. Men jeg tænker, der var en anden, det var et billede af en kvinde med kosmos, hvor hun sidder faktisk og kommunikerer med planeterne. Det er en ting, der kommer til at ske mere og mere og mere. Og det er der, vi gerne vil hen. Vi alle sammen Stardust, og vi alle sammen er connected. Men det handler kun om, hvor meget hvor mange lag, der er lagt imellem. Så hvis man skal opsummere på nogle af de ting, der kommer til at ske i juli, så vil jeg sige, at det er en sjælsopvågning af kalibre for mange. Det kan godt se wobbligt ud. Det kan også se ret smukt ud, hvis man kan se gaven i krisen, eller gaven i de udfordringer, der kan komme. Det kan også se ud som om, at det hele bare løfter sig rigtig stærkt. Der er sådan lidt forskellige delte historier. Luftelementet vil være dominerende, det vil sige forandring, men også hurtighed. Det gælder både, hvis du tager action på noget, og siger, jeg skal bare tage et bevidst valg nu, og så skal jeg det, og gøre noget. Hvis du tager et valg, hvis du tager action på noget, så går det hurtigt. Hvis du tænker på noget, også jer, der manifesterer hurtigt, det gælder os alle sammen, hvis vi skal passe på, hvad vi ønsker os, ikke? Fordi det kommer bare stærkt, det går stærkt. Så igen, vær ekstra selektiv med, hvad du mærker, du gerne vil invitere ind energier, men også det, som du gerne vil interagere med, men også det, du godt vil skabe. Og der kan en dream journal, det er noget af det, jeg vil sige som det sidste, en drømmedagbog kan være mega god lige nu. Fordi at nu begynder vægelsen at blive rigtig tynde heroppe mod 7-7, og nogle af de ting, vi drømmer, det er faktisk premonitions. Visions, hvis du kan huske dem. Og det er igen, når vi er nede i de her delta waves eller REM-søvnen, eller lige mellem delta wavesene, er det lige mellem der, hvor vi vågner, og vi er halvt sovende. Det er lige der, vi kan huske det. Men jeg tænker også en anden ting, der kom frem, det var, at det var en stor besked, og det var sådan en, og hver gang den kommer ind, hurtigt, og det karakteriserer mange af de beskeder, hvis jeg kan selv mærke det. Lige pludselig kommer der bare sådan en klar besked, hvor man tænker, nu forstår jeg det, og nej, hvor giver det mening, og så lige pludselig, så er den væk igen. Så virkelig skriv det ned, fordi vores mind vil være sådan. Der vil være meget det der air-element, luftelementet, ikke? Men der var en, den kommer ind igen, og den er kommet meget her de senere dage, da jeg sådan begyndte at sige, at jeg vil gerne have beskeder på det her, jeg taler til dig om nu, der lytter. Det var, at den store ting, som vi kommer til at blive overrasket over mere og mere, fordi we know nothing, det er, og hvor meget vi skal lære at være i hjertet, og hvor meget at vi skal lære, hvad der sker, når vi ikke er det. For konsekvensen og hurtigheden i forhold til den respons, som energimæssigt går ind og bliver manifesteret nu, er blevet accelereret massivt, især efter 7-7. Så du vil kunne mærke meget hurtigt i form af, hvordan det føles, at det du gerne vil have mere af, hvor du er. Og det er positivt, fordi der vil energierne jo gå ind og hjælpe meget hurtigere. Hvor før i tiden har det været lettere at danse begge veje. Der vil det blive mere og mere tydeligt, hvad det er, at der sker. Og det vil jo så gøre, at man bedre kan træffe valg. Og det vil lede den der sjælsopvågning mere og mere. Og igen handler det meget energimæssigt om det her tipping point, som vi alle sammen gerne vil hen til, også inde i os.
både i vores Divine Feminine side, Divine Masculine og vores Unity Consciousness, hele vores linje, der kører ned til Mama Gaia, Moder Jord og hendes womb. Så der er ingen tvivl om, der er masser af kvinder, der går med birthing codes. Husk, hvor powerful du er. Husk, hvor stærk du er, ellers vil du aldrig nogensinde lytte på det her heller. Og man kan sige, hvis der er mange står lige både på en dans- og en healingsrejse, og med intense ting og initiations, men også smukke ting, der begynder stille og roligt at åbne sig. Så igen vil jeg bare sige, giv dig selv plads, giv dig selv selvkærlighed, giv dig selv masser af tid. Husk at sætte massive grænser. Det er også en del af den nye sjælsopvågning. Vi gider ikke finde os i noget mere. Vi gider heller ikke. Og vi kan også mærke, når folk dræner vores energi. Så derfor kan man sige, sæt de grænser, du føler dig guidet til. Kommunikere klart og tydeligt. Det er også tvillinger-energien, der kommer ind i Uranus. Ikke? Hurtigt skifte og sige, nej, det er faktisk ikke okay mere. Og det er noget, der også gør, at vi bliver mere energibevidste. Vi får lov til at skabe det space, som gør, at du netop kan lave dine upgrades, og du kan bruge din tid i stedet for på alt muligt andet end det, du vælger lige i det rum, på at modtage indsigter, på at skabe, på at gøre det, du er for. Så det er igen bevidst at vælge distraktioner, både mennesker, som er distractions, men også energier udefra. Og vi snakker stadigvæk om en digital detox, social medier, kombinaturen for grounded. Altså dem, der har fulgt mig, I ved jo, at jeg bruger halvdelen af min tid i naturen, mere end halvdelen. Og det her med Mother Earth og hendes codes, fordi den Divine Feminine Energy, der er rising, hvis du ikke har oplevet det endnu, så i hvert fald en massiv invitation til at komme ud og mærke det, fordi det er der, hvor du kan modtage den energi, som du ønsker at bekomme. Ikke? Og det har vi ikke lært i det her samfund. De fleste i den western verden har lært en kærlighed, der er betinget. Og vi skal tilbage til en ubetinget kærlighed, og det er den vej, vi er i gang med at gå. Og det kan godt være, det kan være svært nogle gange at forstå, at der skal så meget nedbrydning til. Fordi mange de siger, nu må jeg være færdig med at heale. Men der har jo været meget igennem det her liv og alle liv. Så igen, den her nedbrydning på vej mod unconditional love og heart consciousness, det kan kræve tålmodighed, og det kan kræve stærke soul sisters, circle of soul sisters, det kan kræve masser af stilletid med dig, masser af selvkærlighed og tålmodighed. Så med de ord, der vil jeg bare ønske dig en powerful juli. Jeg vil prøve at sætte en intention på at komme på igen midten af juli. Der sker en masse ting igen. Og ellers bliver det op mod 22/7, vil jeg sige også. Og ellers vil jeg bare ønske dig en fortsat god juli måned, hvis du skal ud i verden, hvis du skal arbejde med nogle elementer, jord, luft, ild og vand, hvis du skal lave selvhealing, hvis du skal ud og opleve nogle dejlige ting, nyde dit liv, eller hvis du er i en situation lige nu, hvor du er i gang med en stor healing, eller der sker store ting, så ved, at du er lige det helt perfekte sted. Så det her med, at det har taget universet al den her tid lige at kreere det her øjeblik. Så igen det her med waves, ikke kæmpe imod dem. Accept, hvad kan du gøre? Og så tage nogle beslutninger og rykke fremad. Ikke? For mange står i store transformerende situationer lige nu, som gør, at tingene bliver lavet om, skal se ud på en anden måde, og måske kan det komme til at se ud på en meget mere smukkere måde, end du havde forestillet sig. Det er lidt ligesom, når vi får en divine intervention nogle gange, så siger man, wow, og så er det først senere, man kan se, hvorfor skulle det ske, og så kan man se gaven i det. Ikke? Så gaven, prøv at finde masser af taknemmelighedspraksis, og gaven i alt det, der sker, både i alt det svære ude i verden, som vi sender masser af lys, og alt det, som sker inde i os.
Så rigtig fortsat god juli måned. Jeg glæder mig til at update. Det vil jeg også gøre på min YouTube og min Facebook. Og så vil jeg sige namaste, namaste.